Også fra Blomsterkvarteret er Dy Plambæk. Bog 4. Den dag Cykel Ursula fik et hekseskud. Hej, jeg hedder Agnes. Jeg bor på Valmuevej i Blomsterkvarteret i en lille by, der hedder Snostrup. Mikkel, Tobias og Lara bor også i Blomsterkvarteret. Her har alle vejene blomsternavne, og husene, haverne, og hækkene er næsten ens. Mikkel bor på Irantisvej, Tobias bor på Irisvej, og Lara bor på vej. Vi er bedste venner. Vi har opfundet mange lege sammen. Lortelejen, hvor bor præsten, og moster på Fyn. Tobias, Mikkel, Lara og jeg cykler sammen til og fra skole hver dag. Men den første dag efter sommerferien var vi nødt til at gå. Kæden på Mikkels cykel var knækket. Cyklen var henne hos cykel Ursula for at blive repareret. Vi gik ned til hovedgaden i Snostrup. Vi gik over hovedgaden og forbi frisør Fredis hus. Når jeg begynder i skole igen efter sommerferien, ved jeg, at efteråret er på vej. Jeg kan godt lide lyden af efterår. Bladene rasler. Skoven virker større, fordi jeg kan se op igennem de tomme kroner. Jeg kan også mærke efteråret i halsen. Den kolde luft bliver siddende, når jeg trækker vejret. Cykel Ursula var ikke i haven, da vi gik forbi hendes hus. Det ligger ved siden af skolen. Cyklerne hang som altid i de store æbletræer. Der lå cykelhjul, sadler, rustne cykelstil, gedebukkestyr og en masse værktøj rundt omkring i det høje græs i haven. Men cykel Ursula var der ikke. Hun plejede ellers altid at ligge på knæ og være i gang med at reparere en cykel. Hendes gris, Brian Hansen, var heller ikke til at se. Han plejede at gå rundt og grave kartoflerne i køkkenhaven op med sin tryne. Sigurd Skrot sad heller ikke i sofaen foran huset og drak rom, som han plejede. Det var meget mærkeligt, det hele. Jeg kan vide, hvor cykel Ursula er henne, sagde Lara. Jeg gad godt vide, hvor min cykel er henne, sagde Mikkel. Måske er cykel Ursula flyttet, sagde Tobias. Der gik et stød igennem mig, da han sagde det. Jeg håbede ikke, at cykel Ursula og Sigurd var flyttet. Jeg kender ikke nogen andre, der er som dem. Alt er så mærkeligt hos dem, men også sjovt. Deres hus er skævt og gammelt og har hul i taget. Græsset i haven er lige så højt som blomsterne. Der er huler rundt omkring i haven som Sigurd Skrot har bygget af skråt og skrald fra lossepladsen. Bag huset vokser nogle meget høje græntræer. Min mor har fortalt, at cykel-Ursula og Sigurd Skrot engang ville sælge juletræer. Da de havde plantet træerne, synes de, at de var så flotte. De nændede alligevel ikke at fælde dem. De lod dem vokse så store, så store, at de blev til en skov bag huset. Hvis cykel-Ursula er flyttet, så håber jeg ikke, at hun har taget min cykel med, sagde Mikkel. Han åbnede lågen ind til haven. Hvor skal du hen? spurgte jeg. Jeg vil have min cykel igen, sagde Mikkel. Vi fulgte efter Mikkel ind i haven. Vi gik på en række op mod huset. Mikkel gik først, så Lara, Tobias og mig. Jeg kunne mærke græs mod mine bare ben. Det var vådt og koldt. En sky trak sig væk fra solen. En solstråle ramte mine skulder. Jeg fik kuldegysninger. Selvom solen var varm, frøs jeg. Jeg gik forsigtigt frem gennem græsset. Der var kun to vinduer i huset, der havde ruder. De var så fittet og snavsede, at vi ikke kunne se en af dem. Der var sorte plastiksække for resten af vinduerne. Vi stoppede på dørtrinet foran hoveddøren. Oppe på skorstenen sad en fed måge. Den skreg højt. Jeg kunne mærke skriget helt ned i fødderne. Tobias bankede på døren til cykel Ursulas hus. I det samme lød der en høj ringen. Først blev jeg forskrækket, men det var jo bare skoleklokken. Mikkel ville ikke i skole, selvom de havde ringet ind. Han ville have sin cykel. Tobias ville heller ikke gå, Lara og jeg så på hinanden. Om lidt ville vores lærer Karsten åbne døren til vores klasselokale. Vi ville synge sange, fortælle historie fra vores ferie og spise flødeboller. Sådan var det hver første skoledag efter sommerferien. Alligevel kunne Lara og jeg heller ikke gå fra Cykel Ursulas hus. Det var alt for spændende. Tobias bankede på døren igen. Vi kunne høre grøntelyde på den anden side af døren. Det er Brian Hansen, sagde jeg. En gris bor der ikke inde i huset, sagde Lara. Grøntene lød højere. Tobias tog i døren. Den gik op. Brian Hansen løb ud i sådan en fart, at han væltede Tobias som kul. Han kom hurtigt på benene igen. Mikkel kiggede ind ad døren. Der var mørkt i huset. Jeg ville ønske, at vi alligevel bare var gået i skole. Hallo? sagde en stemme pludselig. Vi stivnede alle sammen. Det var ikke til at se noget inden i entréen. Jeg forsøgte at tænde lyset på en kontakt, men der skete ikke noget. Da jeg gik ind over dørtrinnet, faldt jeg over en høne og landede i en stor bunke tøj, der lå midt på gulvet. Luften var tæt og støvet. Langsomt vendede mine øjne sig til mørket. Der hang mørke tæpper ned fra loftet. Lara, Tobias og Mikkel stod bag ved mig. Det var cykel -Ursula, der havde sagt, Hallo? Hun lå på en stabel madrasser ude i køkkenet. Jeg har hekseskud, sagde hun. Hekseskud? Jeg trådte et skridt tilbage. Lara greb mig i armen. Jeg kunne mærke hendes varme ånde ved min skulder. Jeg knip øjnene hårdt i. Jeg turde næsten ikke se på cykel Ursula. Jeg forestillede mig, at hun havde fået en stor krum næse, en høj sort hat på og vorter over hele kroppen som en heks. Jeg åbnede øjnene langsomt. Cykel Ursula lignede sig selv. Hun havde de samme brede overarme. De lignede træstammer. Hun havde også sine smukke brune øjne. De får mig altid til at tænke på chokoladeis. Jeg grinede helt stille. Så lettet blev jeg. Tobias så skuffet ud. Hekseskud, sagde han. Sygel Ursula forklarede os, at hekseskud betød, at hun havde meget ondt i ryggen. Hun kunne ikke rejse sig. Sigurd er på krammermarkedet sagde cykel Ursula. Og ved I hvad? Jeg er meget sulten. Vi kan lave mad til dig, sagde Mikkel. Herligt, sagde cykel Ursula. Der er vist ikke noget mad i køleskabet, men I kan grave kartofler op i haven og finde noget kød i fryseren. Bedst som vi var i gang med at grave kartofler op og plukke persille i køkkenhaven, kom frisør Fredi gående ned ad vejen med to mænd i mørke jakkesæt. Her, ser I, sagde frisør Freddy. Hvordan de ødelægger min udsigt, gaden, hele byen med deres skråt og svin. Han pegede ind i cykel Ursulas have. Den ene mand skrev noget ned på en blok. Mine kunder bliver skræmt væk. Min salon går konkurs, råbte frisør Freddy. Det ser ellers ud, som om de er ved at luge ukrudt, sagde den anden mand. Det er da lige præcis, hvad vi er, råbte Lara. Netop, sagde Mikkel. Cykelursula sagde til os, det går ikke længere med alt den skrot og den gris. Det kan ikke være rigtigt, at frisør Fredi skal se på det. Den ene mand sænkede blokken og så på den anden mand. De er jo i gang med at luge ukrudt, sagde den ene mand. Ja, det ser sådan ud, sagde den anden mand. De trak på skuldrene. Så gik de. Men frisør Freddy blev stående, indtil mændene var forsvundet rundt om hjørnet. "Møjunger, I skal få, hvad I har godt af! råbte han. Åh, tusind tak, sagde Lara. Jeg har så godt af is. En gammeldags vaffelis med fire kugler har jeg rigtig godt af. Frisør Freddy holdt truende en knyt næve frem mod os. Med flødeskum og syltetøj, sagde Mikkel. Frisør Freddy begyndte at gå efter de to mænd, han holdt stadig knytnæven op i luften. Og guf, råbte jeg. Og en lille klat soft ice, råbte Tobias endnu højere. Vi så alle sammen på hinanden, da Mikkel åbnede cykel fryser. Der var ingen poser med hakket kød til frikadeller. Der var heller ingen poser til bær og kyllingelår. Der var slet ingen poser. Der lå bare en stor klump hakket kød der fyldte hele fryserens bund. I kan tage hammeren og banke et stykke kød af med, sagde cykel Ursula. Hun lå på madrasserne i køkkenet. Lara slog løs på den enorme kødklump. Det frosne hakkekød stod ud til alle sider. Vi skiftedes til at hoppe op i fryseren og banke løs. Det var så hårdt, at vi fik sved på panden. Men det var også sjovt. Lara og jeg legede, at vi var grønlandske jæger, der huggede hul i indlandsisen. Mikkel og Tobias gik i gang med at lave kartoffelsuppe. Cykel Ursulas grydeskeer hang i lange elastikker over komfuret. Tobias greb en af dem, rørte rundt i gryden og slap den igen. Skeen fløj op i luften. Suppen sprøjtede ud på væggen. Hvor er det vildt, råbte Tobias. Så nogle skeer vil jeg også have derhjemme. Vi skulle alle sammen prøve at røre med skeerne. Til sidst var der næsten mere suppe på køkkenbordet og vægne end i gryden. Cykel -ursula grinede højt. Nej, nej, stop. I må ikke få mig til at grine mere. Det gør for ondt i min ryg. Pludselig bankede det på døren. En mand med en halv gris hængende på ryggen kom ind i køkkenet. Under armen havde han et grisehoved og i hånden en pose med grisetær. Hej, Klaas, sagde cykel Ursula. Jeg har hekseskud og kokke i køkkenet. Nå, for søren, sagde Klaas. Han lagde den halve gris, grisehovedet og grisetærne fra sig på køkkenbordet. Jeg så på grisen. Den havde stadigvæk tænder og øjne. Den så ret doven ud. Den havde et lumsk smil og munden. Den ligner en, der ved noget, vi ikke ved, sagde Emil. Det gør den også, sagde Lara. Den ved, hvordan det er at dø. Jeg kunne ikke lide, at Lara sagde det. Det var, som om luften gik ud af mig. Jeg tænkte på, at jeg en dag selv skulle dø. En dag skulle jeg ikke være i Snostrup længere. Jeg skulle slet ikke være her på jorden. Jeg blev bange, fordi jeg ikke vidste, hvor jeg så skulle være. Da Klaas var gået igen, sagde cykel Ursula. Nå, Tror I, I kan finde ud af at dele sådan en gris? Sagtens, sagde Lara. Cykel fortalte os, hvordan vi skulle gøre. Vi skulle bruge den lille sav og de store knive, hun havde i sin køkkenskuffe. Så skulle vi dele grisen i små stykker, så de kunne komme ned i kødhakkeren. Grisen var hård og sej og skære i, men glat og røre ved. Cykel fortalte Mikkel, hvordan han skulle spænde kødhakkeren fast på kanten af fryseren. Det var smart. Så røg kødet direkte ned i fryseren og lagde sig oven på den store frostende klump kød. Da vi var færdige, slog cykel Ursula hænderne sammen. Hvor er I gode unger, sagde hun. Vi smilede alle sammen. For lidt stolte var vi altså. Ingen af os havde prøvet at dele en gris før. Cykel Ursula kunne godt lide vores kartoffelsuppe og frikadellerne. Selvom de havde en mærkelig form. Pyt med det, sagde Cykel Ursula. De smager jo ens, om de er runde, firkantede eller trekantede. Hun nubbede en frikadelle til. Vi sad på gulvet ved siden af Cykel Ursulas madrasser og spiste. Vi spiste frikadellerne fra fadet, der stod på gulvet. Uden salærkner eller bestik. Brian Hansen kom ind i køkkenet. Han gik rundt om fadet og grøntede. Han ville også have en frikadelle. Men det måtte han ikke for cykel, Ursula. Der må være en grænse, sagde hun. Han kan spise mælkebytter, gamle cykeldæk og chokoladekage, men han må altså ikke spise svinekød, når han selv er i svin. Nej, for så er han kanibal, sagde Mikkel. Nemlig, sagde Sigurd Skrot. Han stod i døråbningen til køkkenet. Vi havde ikke hørt, at han var kommet. Sigurd Skrot tog en håndfuld frikadeller, fra fadet og puttede dem i munden. Han stablede dem oven på hinanden som pandekager. Han kunne have fire frikadeller i munden på én gang. Han kunne også få en ske til at hænge på sin næse. Og så skulle Mikkel og Tobias selvfølgelig også prøve det. Pludselig rejste Tobias sig op. Hvad er klokken? spurgte han. Fem, sagde cykel Ursula. Vi sprang alle sammen op. Fem! Vi havde helt glemt tiden. Skolen var slut for længst, og vi skulle hjem. Vores forældre ventede. Vi sagde farvel til cykel, Ursula og Sigurd Skrot, og løb så hurtigt vi kunne gennem Snostrup med retning mod Blomsterkvarteret. Vi skiltes på hjørnet af Irisvej og Valmuevej. Hej, råbte jeg og smed mine sko i bryggerset. Men der var ingen i køkkenet på Valmuevej. Der lå bare en sæd på bordet. Søde skat, vi er til møde på skolen. Smør dig en mad. Kys, mor og far. Jeg gik over til Tobias. Ude på Irisvej mødte jeg Lara og Tobias. Deres forældre var også til møde. Det var Mikkels forældre også. Vi kravlede op i hulen i hans have. Selvom det egentlig er Mikkels hule, er den alligevel vores alle sammens. Jeg kiggede ud af vinduet i hulen og fik hurtigt øje på cykel Ursulas hus. Jeg var så glad for at hun stadig boede i byen. Lara, Mikkel og Tobias kom hen til mig. De mødede og masede, så vi alle sammen kunne se ud af vinduet. Se, der går frisør Freddy og klipper sin hæk, sagde Mikkel og pegede. Vi så i retningen af frisør Freddys salon. Den lå skråt over for forsamlingshuset og busstopstedet. Og derovre ved kirken går Sigurd Skråt, sagde jeg. Han er nok på vej ud til lossepladsen. Lara pegede på skolen. I morgen får vi vores egen første skoledag, sagde hun. En dag senere end alle andre. Og så kan vi fortælle om, hvad vi lavede på den første skoledag, sagde Tobias. Ja, sagde jeg. Vi kan fortælle om cykelursulas hekseskud og hendes fryser, om den halve gris, og om skærene i elastikkerne. Vi begyndte alle sammen at grine. Vi glædede os til at komme i skole i morgen og fortælle om cykel Ursula og hendes hekseskud. Det kunne jeg mærke, for vi kunne ikke holde op med at grine. Vi så på hinanden og hulkede næsten af grin. Jeg synes, jeg er så heldig, fordi jeg bor i den samme by som mine bedste venner. Du hørte os fra Blomsterkvarteret, indlæst af Lotte Andersen.